der støbes gulv. Og jeg tænkte, jeg vil faktisk lige gå i gang med at rydde lidt op, fordi at... Nå, der var Tobias. Vi skal jo hjem nu her lige om lidt, og så... Hej Tobias. Hej Rasmus. Hvad laver du? Du sagde, at vi lige skulle bare lige få ryddet op, inden at vi fik det sidste beton. Ja, og nu har jeg været rundt og kigge lidt, og jeg kan sgu ikke finde pladevibrator, fugtsvans og... Men det er fordi, jeg har ryddet det op, jo. Der ligger der en fugtsvans. Hvorfor det? Ja, det er bare fordi, så tænkte jeg, kunne vi bare lige komme af med det. Vi har ryddet bare lige op, og så tænker jeg, det er bare jern, og så er det ligesom om, hvis det er mere sokkel, en lille smule mere. Så det kan jeg sagtens bare lige gøre. Hvor er alle vores værktøj? Jamen... Hvor er vores pladevibrator? Det... Tobias, du har ikke gemt alt vores værktøj ned i gulvet, vel? Nej, fordi jeg har faktisk batteriboremaskinen, den ligger inde i bilen endnu. Har du armeret gulvet med vores værktøj? Ja, kun det, der sådan rigtigt var lavet af jern-agtigt. Jamen det skal vi da bruge i morgen. Ja, det er da lige mig, så køber vi bare noget nyt. Nu har jeg bare sådan noget koben og vatterpas og pladevibrator og håndskål og hvad vi ellers sådan har haft af ting og sager lige liggende rundt omkring. Du kunne jo bare have ryddet dem ind i bilen, hvis du ville have, at de skulle komme væk, jo. Jamen, det kan vi da ikke. Det kan jeg da sagtens. Prøv at se, at du kan næsten ikke se, at jeg har gemt det her. Jamen, nej, det kan jeg ikke. Hvad er der? Hvorfor er du så dum nu? Hvorfor må jeg ikke gøre det? Fordi jeg synes måske, at det er forkert. Det er jo lavet af jern. Ja. Er du... Men... Nej, hvor er du dum. Ligesom... Jeg tager dig selvfølgelig på ord, der siger, det der med nyt værktøj, det er okay. Det kan jeg. Ja, vi køber bare noget nyt værktøj så. Ja, det giver ikke underskud på et tidspunkt. Jamen det er da lige meget, Rasmus, fordi underskud, det er jo fradragsberettiget. Du kan godt se, at det er en grund til, at det er mig, der er bossen. Jo, Hvad? Det er mig, der ved, hvordan man lige driver sådan en forretning her. Ikke dig? Og du er da godt nok dum. Ja. Hvad? Jo, det er sådan... Hold op, hvor er man dum, når man er ligesom dig. Hvad? Ja. Du kunne bare have flyttet alt værktøjet ind i bilen, hvis du mente, du ville have det. Nu køber vi bare noget nyt. Ja. Ikke? Jo, jeg synes... Nå. Nej, men kunne vi ikke lige... Det med træskaft, det tager vi jo med. Ikke? Jamen så tag det der med. Ja. Gør det der bare. Ja. Jeg sætter mig ind i bilen nu så. Nå, ja, okay, jeg tager lige... Og så... Så... Hvor er vores laser? Hold op, Rasmus. Der er jo også jern i laseren. Nej. Hvor er du dum. Du er ligesom om du slet ikke hører efter mig. Ja. Nu går jeg ind og sætter mig, og når det næste beton kommer, kan du lige få det lagt ud. Ja. Og så skal jeg hjem. Ja. Nej, hvor er du dum. Nej, hvor er du dum. Men Tobi, vi kørte sammen. Jamen, så får du langt hjem, jo. Ja, jo. Der. Nå, det var da godt ikke skulle til at rydde gravemaskinen op, for det er stukket af. Have.